Godt. Bøjning og op ad bakke. Kæmpe på, så du rider videre. Ja. Godt. Stor volde tilbage op travers. Nu rid op ad bakke rundt i vendingen. Højre side på plads. Sådan. Kom, kæmpe på. Nemlig. Ja, godt. Ja, godt. Op ad bakke. Godt. Cirkel. Op ad bakke. En gang imellem rører du ham lige der på skulderen. Det er flot så. Flot så. Super. Så lang tid at være så. Bare bliv ved op ad bakke. Ja, godt. Volde tilbage og traversade. Nu venstre side på plads. Og frem. Og frem. Det er rigtigt. Bare bliv ved. Sådan. Flot så. Flot så, Rina. Lille opstopning. Ja. Godt. Så kommer du igen. Godt. Godt. Afkortning. Kæmpe forsigtigt på. Ja, godt. Ind over midten af parade. Flot. Super. Tilbagetræning. Godt. Tap ham og skridt. Og skridt til. Og giv lidt tøjle. Kæmpe på skulderen. Godt. Og giv tøjle. Gyng. Ja. Godt. Og skridt til. Kæmpe på skulderen bare en gang imellem. Ja. En gang til. Godt. Godt. Tilbyd om venstre tøjle, så du har super venstre tøjle. Uden at spærre. Super. Og så er det at huske at stå imod på den udvendige, så du får lov at stå imod. Det er ham, der giver efter. Du står imod og presser på. Ja, flot. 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 Rigtig fint. Ja, bare bliv ved. Ja, det er rigtigt. Bliv ved at presse på. Prøv at komme langside. Stor volde tilbage. Op ad bakke, hold i gang, hold bøjning. Godt. Godt. Op ad bakke, hold i gang, kom. Bare rid til. Hold pres. Hold pres. Og langside. Hold pres og få lov at sidde imod. Og du bytter, når du synes, du er til det. Godt. Så kontakt igen på udvendig imod foran, indtil du ligesom mærker, at du har retningen. Ja, bagpar med, bagpar med, bagpar med. Sådan, ja. Hold det. Bagpar med og hold bøjning. Bagpar med og hold bøjning. Godt. Hold tryk. Og lang tid. De lukker lige hovslaget, tak. Og du bytter, når du er klar. Godt. Skråt igennem på kort diagonal med chancement. Nu står lidt imod, selvom du driver på. Godt. Så imod på højre. Nemlig skråt igennem på kort diagonal med chancement. Godt så. Fri galop af langsiden. Fri galop en gang mere.
Godt. Afkortning, side. Godt.